Hej alle sammen, jeg står her sammen med Jakob Stryn, som er folketingskandidat i Sjællands Storkreds. Og jeg kan varmt anbefale, at du sætter dit personlige kryds ved ham til folketingsvalget den 24. marts. Og det vil sige, at Jakob han er en handlingens mand med værdierne i behold. Han kæmper blandt andet for at styrke forsvaret både lokalt og på national plan. Han kæmper også for den grønne dagsorden. Det er blandt andet derfor, han har valgt ikke at have valgplakater til dette folketingsvalg, hvilket jeg synes er et modvalg, men også viser, at der er handling bag ordene. Og så kæmper han også for retssikkerheden for den enkelte borger, hvis man er kommet i kløjs med det offentlige system. Og det samme vil jeg jo sige til jer derude, som skal op og stemme i Gentofte, Lyngby og omegn, kommunerne her. Sæt jeres kryds til Christian, en ung, god, konservativ kandidat, som har værdikompasset i orden, og som går op i nogle rigtig spændende ting på det konservative katalog, nemlig selskabsskatten og hele vurderingssystemet, at vi skal have alle de gode ting tilbage i de her ting. Så, og så få noget nyt blod ind på borgen, ind på tinget, som er bagved os her. Så gå ud og sæt jeres kryds ved Christian Vigelius. Med det håber I alle sammen kommer ud og stemme 24. marts. Ha' det godt så længe.